Terrorisme. Når vi siger terrorisme, tænker man oftest på terrorangreb som 9/11. 9/11, ja, det var vores og hele verdens øjenåbner. Førhen gjorde vi ikke lige så meget for at forhindre terrorisme, men efter 9/11 fik vi travlt. Nu gik det virkelig op for os, at terrorisme var et stort problem, som skulle stoppes. Det er næsten uhyggeligt at tænke på, at enhver kan være en terrorist. De skal for eksempel bare have en politisk holdning eller en religion, de vil gøre alt for, også overskride grænsen og begå vold. Det kunne lige så godt være vores egen dronning Margrethe, der havde en ond plan i tankerne. Okay, det er måske lidt overdrevet, men stadigvæk. Folk kan finde på hvad som helst, når bare de har en holdning, de synes, der er værd at kæmpe for. Hvad kan vi så gøre for at mindske terrorisme? Der er 2 muligheder. Vi kan vælge at bruge vold mod vold. Men hvad gør det til nytte? Vi skaber bare mere had i terroristernes hjerte og øger chancen for endnu et angreb, og så kører den onde cirkel bare rundt igen og igen. Den anden mulighed er, at vi vælger at prøve at forebygge terrorisme. Vi er nødt til at gå ind i deres organisation og se situationen fra deres synspunkt og hjælpe dem med at komme til fornuft på en god måde. Vi er nødt til at gå ind i for eksempel Mellemøstens lande og få styr på de forskellige styrer, så de kan komme på god fod, i stedet for at børn opvokser med en indre vrede på grund af de konflikter, der foregår i landene. Det kan nemt udvikle sig til, at hun eller han begår terror eller bare andre voldelige ting. Terrorisme skal stoppes, og vi er nødt til os selv at tage det første skridt.